good. It's a nice stage. Somewhat, it's very similar to the one 2 years ago where we finished Pont Angelais, so I know the stage well. Do you feel any kind of tactic from the Telecom team? Oh, they will be aggressive. They will definitely be aggressive. Oh, bah, je pense qu'il y a toujours un petit espoir quand même, il faut toujours y croire et bon, il va falloir se battre. L'idéal, c'est un peu comme tous les jours, arriver au pied de la dernière difficulté avec les meilleurs. Et bon, là, ça devrait pouvoir passer, mais bon, sauf qu'aujourd'hui, avant d'arriver au pied de la dernière montée, il y a quand même 5 cols et dont les 3 juste avant qui sont très durs. C'est trop dur pour moi aujourd'hui, c'est vraiment la grosse étape de montagne pour les grimpeurs. Mon objectif, c'est d'y laisser le moins de force possible pour essayer de faire quelque chose dans la dernière semaine. Je espère que man har det lille overskud som jeg havde for eksempel på Albiese sammen, ikke? Så man ikke skal sidde og blive bange og i tvivl om hvordan det skal gå, ikke? 13. etape på 194 km fra Foix til Saint-Lary-Soulan byder på masser af bjerge. I alt 6 stigninger skal rytterne op af. Først en kategori 2 stigning, derefter 4 kategori 1 stigninger, og til sidst op mod mål i Saint-Lary-Soulan, en stigning uden for kategori. Gårdsdagens etape betød, at 6 ryttere trak sig fra turen, dermed er 160 ryttere med fra start i dag. De 6, der måtte trække sig i går, var Christophe Moreau fra Festina, Sergej Ivanov fra Fassa Bortolo, Bram de Groot, Rabobank, Kurt van der Wauer, Lotto, Thor Hushovd fra Crédit Agricole og Marco Milesi fra Domo Farmfrit. De fleste af dem på grund af styrt undervejs. Allerede efter 26 km kom en større flok afsted, deriblandt Laurent Jalabert fra CSC Tiskali. På vej ned af første stigning, Col de Portet d'Aspé, benyttede Jalabert muligheden til at gå alene afsted. Næste stigning, Col de Monte, besejrede han på egen hånd, og her efter lidt over 100 km er status, at Jalabert har et forspring på lidt over et minut til Alexandre Vinokourov fra Telekom. Derefter følger endnu 7 mand lidt spredt i 1-2-3 grupper, og selve feltet er mere end 8 minutter efter Laurent Jalabert. Franskmanden kan med sit udbrud sikre sig vigtige point i kampen om bjergetrøjen, som Laurent Roux fra Jean de la Tour stadig kører med. Der blev i det hele taget ikke byttet trøjer efter gårdsdagens etape. François Simon fra Bonjour kører i gult, Stuart O'Grady fra Crédit Agricole i grønt. Her er Laurent Jalabert nået til den første af 2 indlagte spurter efter 106 km. Det giver ham 6 point i den konkurrence, så han er oppe på sammenlagt 61. Der er dog et godt stykke op til Stuart O'Grady, som fører med hele 140 point. Forspringet ned til Alexandre Vinokourov er på 1 minut og 30 sekunder. Feltet her er 8 minutter og 55 sekunder efter. Og imellem feltet og Vinokourov ligger yderligere 7 mænd. Her forrest i feltet sidder François Simon i gult, og lige foran ham Lance Armstrong. Laurent Jalabert har her 86 km til mål. Han er kørt ind i Spanien, hvor i alt 9 km af dagens 194 km bliver kørt. Alexandre Vinokourov har ikke helt samme tempo på som Jalabert, og afstanden mellem de 2 er nu på 1 minut og 45 sekunder. Fem af de 7 mand, der efter Vinokourov sidder sammen her, det er Fabio Baldato fra Fassa Bortolo, Steve Famot fra Lotto, Thomas Borussina fra Banesto, Alberto Lopez de Bonain fra Euskaltel og Xavier Jan fra Big Mat. Laurent Roux fra Jean de la Tour og Antonio Tauler fra Kelme ligger lige efter de 5 her. Lad os lige endnu en gang se på, hvilke strabasser rytterne er i gang med i dag. Først var det kategori 2-stigningen, Col de Portet d'Aspé. Der smuttede Jalabert fra de andre. Og den næste stigning efter 89 km, Col de Mont, passerede han som den første. Jalabert var også først over stregen ved den indlagte spurt efter 106 km. Og lige nu er han på vej op ad Col de Portillon, en kategori 1-stigning 1320 meter over havets overflade. Efter den er der endnu 2 kategori 1-stigninger, inden det går endnu stejlere opad mod målet i Saint-Lary-Soulan. Det er en stigning uden for kategori. Her begynder det igen at gå opad for Laurent Jalabert mod Col de Portillon. Stigningen er 8,2 km lang, med en gennemsnitlig stigning på 7,3%. Der er igen 30 point til den første, der passerer, og det bliver nok Jalabert.
Men nu kan du få stadig efter Jalabert, og så følger gruppen her. Lotto Stif Mamot er stukket af og efterlader seks mand tilbage. Manden i den prikkede trøje, Laurent Roux, har sammen med Antonio Tavler fra Kelme kørt sig op til gruppen. Status altså Laurent Jalabert forrest, efterfulgt af Alexandre Vinokourov fra Telekom, som er 2 minutter og 10 sekunder efter Jalabert. Franskmanden har altså øget afstanden til Vinokourov. Hovedfeltet med alle favoritterne er nu næsten 10 minutter efter Jalabert. 9 minutter og 55 sekunder for at være helt præcis. Den besked får Laurent Jalabert her fra manden på motorcyklen. Han studerer lige skiltet, og det er opmuntrende, det han læser. Og så giver han den lige en ekstra tand. Der er 72 km til mål. Stifte Mot fra Lotto har sat seksmandsgruppen helt af. Han er 3 minutter og 25 sekunder efter Jalabert, og kun 40 sekunder efter Alexandre Vinokourov. Hovedfeltet har sat farten lidt op. Det går stadig lige ud for dem, men snart bliver det stejlt, og så falder der sikkert en del fra. De har nu kørt 117,5 km. Afstanden op til Jalabert er på 9 minutter og 20 sekunder. Bagerst i feltet er Rolf Sørensen fra CSC Tiskali nede og hente forsyninger. Rolf Sørensen har foreløbig ikke vist særlig meget i turen. Kræfterne har ikke været der, men nu udfylder han i stedet rollen som vandbærer. Det er US Postal, der trækker læsset forrest i feltet. Armstrong har udtalt, at han ikke regner Laurent Jalabert for den helt store trussel, og derfor bliver der ikke brugt alt for mange kræfter endnu. Forspringet skal selvfølgelig ikke blive alt for højt, og derfor sidder det amerikanske hold i front. Jalabert var inden etappen nummer 18 i klassementet, 26 minutter og 57 sekunder efter den gule trøje. Feltet har dog så meget fart på, at der er spredning nu. Her sidder Marcelino Garcia fra CSC Tiskali. Garcia skulle ellers være Jalaberts hjælper i bjergene, men det ser nu mere ud, som om han selv har brug for hjælp. Feltet her kan stadig se dem foran, men der er et hul og ingen til at lukke det. Telekom-holdet har nu også sat sig op foran. Jan Ullrich styrer sine tropper med hård hånd. Telekom har stadig fuldt mandskab, mens Lance Armstrong kun har 7 hjælpere tilbage, efter at Christian van der Velde udgik på en tidligere etape. Helt i front stadig Laurent Jalabert. Der er endnu et par kilometer til toppen, og Jalabert har fundet et tempo, der passer til ham. Alexandre Vinokourov er ikke længere alene. Han er blevet hentet af Lotto Stif Mot, og dermed er 2 mand i gang med jagten på Jalabert. Afstanden er på 3 minutter og 20 sekunder. Jalabert har fået selskab af Bjarne Riis i følgebilen. Der skal forsyninger til med det, Jalabert har gang i. Nede i feltet er der flere angreb. Her er 3 mand stukket. Sven Montgomery fra Frances de Jeux, Kelme-rytteren Felix Cardenas og Pascal Rodriguez fra Banesto. Endnu et angreb, og det er ikke fra en have hvem som helst. Kelme-kaptajnen Santiago Botero er afsted, og det er en mand, som Armstrong og Ullrich skal holde øje med. Det varer ikke længe, før Botero får kontakt til 3 mand. Det er Sven Montgomery, Pascal Rodriguez og så Stefano Garcelli fra Mapai. Gårdsdagens etapevinder Felix Cardenas er igen tilbage hos feltet.
Endnu en flok sat af bagved, deriblandt Romans Weinsteins fra Domo Farm Fritz. Også den yngste Jalabert-bror Nicolas er ved at opgive at holde kontakten. Storbror Laurent har til gengæld nået toppen af Col du Portillon efter 126 km. Der er 68 km til mål. Jalabert får 30 point mere og dermed op på 181 i alt. Han kommer tættere og tættere på den prikkede trøje, og nu går det nedad for Jalabert. Mens franskmanden kører nedad af feltet på vej op, Alexandre Vinokourov og Steve Fermot passerede toppen 3 minutter og 25 sekunder efter Jalabert. Thomas Brosyna var 4 minutter og 20 sekunder efter. Så kom Fabio Baldato og Alberto Lopez de Monain 5 minutter efter Jalabert. Derefter den prikkede bjergetrøje med Laurent Gros og Antonio Tavler 5 minutter og 40 sekunder efter. Gros fik 10 point for det og dermed op på 195. Hovedfeltet med Ullrich, Armstrong og alle de andre kommer her 9 minutter og 30 sekunder efter Laurent Jalabert. Og så går det også nedad for dem. Efter nedkørselen går det opad for fjerde gang i dag. Det gælder Col de Perresourt, en 13 km lang kategori 1-stigning med en gennemsnitlig stigning på 7%. Laurent Jalabert har 56 km til mål. Dermed er der godt 12 km til toppen af Col de Perresourt for franskmanden. Nede i feltet sidder Jan Ullrich sammen med en masse holdkammerater. Afstanden op til Jalabert er på godt 10 minutter og 20 sekunder. Ullrichs telekom-kollega Vinokourov er sammen med Steve Vermut 3 minutter og 55 sekunder efter Jalabert. Derudover er der flere ryttere afsted foran dette felt. Der er godt 10 km til toppen af Col de Perresourt. Gruppen med Ullrich og Armstrong tæller nu omkring 20 mand. François Simon i den gule trøje har hængt på længe, men her må han give slip. Spørgsmålet er, om han er i gul til efter dagens etape. Armstrong-gruppen henter lige så langsomt de forskellige udbrydere foran, men Jalabert er de stadig langt fra. Her er Laurent Jalabert ved at nå toppen af Col du Perresourt. Det giver ham endnu 30 point og bringer ham op på i alt 211. Dermed er han på nuværende tidspunkt indehaver af den prikkede bjergetrøje. 4 minutter efter Jalabert passerer Vinokourov, Vermut og Brosyna toppen. Her 5 minutter og 30 sekunder efter Jalabert kommer Jan Ullrich og Lance Armstrong. De har smidt Bilocchi og flere andre, men bliver nok hentet igen på nedkørselen. Der er stadig enkelte ryttere foran Ullrich og Armstrong, og manden her, Laurent Jalabert, er helt i front, og det går hurtigt nedad. Ullrich og Armstrong kører også nedad. Her er der styrt. Hvilken dramatik, Jan Ullrich ryger ud over kanten. Han ser ikke ud til at være kommet alvorligt til skade. Han kan selv bære cyklen op. Tøjet derimod er fuldstændig flået. Gad vide, om han kan køre videre på cyklen. Holdkammeraten Kevin Livingston venter på Ullrich. Nu skal de to forsøge at hente Lance Armstrong, der har fået skabt sig et hul. Her styrtet i slow. Ullrich timer svinget helt forkert. Men heldigvis ser det værre ud, end det er. Lance Armstrong kører forholdsvis roligt. Måske han også er bange for at styrte. Eller måske er han bare bekymret for, hvad der skete med Ullrich. Feltet har netop i dag mindet Fabio Casatelli, italieneren, som i 1995 styrtede på en nedkørsel og mistede livet. Så galt gik det heldigvis ikke for Ullrich. Her er det André Kvilje, der passerer Armstrong. Ullrich når op til Armstrong igen. Gruppen tæller foruden de to favoritter også André Kvilje fra Cofidi, Josepa Bilocchi fra Onze og Kevin Livingston fra Telekom. De fem mand har lidt over 5 minutter op til Jalabert. Laurent Jalabert har nu 1 km til toppen af Col du Val d'Orange. 2 minutter og 50 sekunder efter ham ligger Stefano Garcelli fra Mapai. Armstrong og Ullrich-gruppen er ikke langt efter ham. Roberto Eras og Santiago Botero er kommet til, og dermed er 7 mand samlet. Endnu en bjergtop passerer, så endnu en gang er det Laurent Jalabert, der er først. Det giver endnu flere point til bjergkonkurrencen. Jalabert er helt sikker på at køre i den prikkede trøje på etappen i morgen. Og så går det nedad for sidste gang i dag. François Simon i den gule trøje når toppen 8 minutter og 45 sekunder efter Jalabert.
og dermed omkring 6 minutter efter Armstrong-gruppen. Den gule trøje ryger stille og roligt ud af hænderne på ham. Så er der styrt igen. Denne gang er det Laurent Jalabert, der er en tur i asfalten. Han må ligesom Ullrich også have timet svinget forkert. Det får forhåbentlig ikke alt for meget betydning for ham. Her ser vi den i slow. Cyklen skrider under ham. Ej, nej, nej. Men det går ikke længe, før han er i sadlen igen. Men der er selvfølgelig gået en del sekunder tabt her. Armstrong og Ullrich-gruppen er også på vej nedad. De er nu kun 2 minutter og 45 sekunder efter Laurent Jalabert. Jalabert har altså tabt en del tid på styrtet. Stefano Garcelli er stadig mellem gruppen her, og Jalabert, han er godt 1,5 minut efter franskmanden. Så går det opad for Jalabert mod målet i Saint-Lary-Soulan. Der er proppet med tilskuere på den sidste stigning, og Jalabert har også brug for alt den hjælp, han kan få. Lance Armstrong har nu fået endnu en US Postal hjælper med i gruppen. Nu har han både José Luis Rubiera og Roberto Eras at gøre godt med. Jan Ullrich har ikke flere telekomfolk tilbage, så han får det mere end svært. Laurent Jalabert har små 8 km til mål. Det ser ikke ud til, at han kan holde forfølgerne bag sig. Stefano Garcelli fra Mapai er nu ved at blive hentet. US Postals tempo har sat flere af, og her er der kun Lance Armstrong, Roberto Eras og Jan Ullrich tilbage. To holdkaptajner, den ene med en hjælper. Det ser rigtig godt ud for Lance Armstrong, og mindre godt ud for Stefano Garcelli. Laurent Jalabert er heller ikke langt foran Ullrich og Armstrong. 50 sekunder. François Simon i den gule trøje er mere end 8 minutter efter. Det ser ud som om Lance Armstrong overtager den gule trøje i dag. Jalabert har mindre end 6 km til mål her. Så rykker Lance Armstrong fra Ullrich. Tyskeren kan ikke følge med. Jalabert omkring 40 sekunder forude. Armstrong har både etappesejren og den gule trøje inden for rækkevidde. Her er det så slut for Jalabert. Efter 162 km i udbrud bliver han hentet af Lance Armstrong. Jalabert forsøger at følge med og gør det også et godt stykke tid. Men snart må han give op over for den hurtige amerikaner. Hvor er det synd for Laurent Jalabert. Kort tid efter bliver franskmanden endnu en gang passeret. Nu er det Jan Ullrichs tur. Jalabert forsøger igen at hænge på, men det var ikke længe. Jan Ullrich kæmper godt. Han styrtede tidligere, ligesom Jalabert, men kom op igen. Lige meget hjalp det. Armstrong kan han ikke. Følg med. Og her sætter Ullrich Jalabert. 4 km til mål for Lance Armstrong. Ullrich er 27 sekunder efter, og Jalabert yderligere 20 sekunder efter Ullrich. Efter sin lange færd alene ryger Laurent Jalabert længere og længere bagud. Her bliver han hentet af José Bapelok i Forense og US Postal's Roberto Eras. Jalabert kigger sig tilbage. Er der mundt flere på vej? Armstrong har nu 3 km til mål. Han hyldes af den enorme menneskemængde, hvor en stor del af dem er baskere. De vil nok hellere have en Escutel-rytter i front, men i mangel på bedre, så går Armstrong an. Også Jan Ullrich får masser af opmuntring fra tilskuerne. Han er et lille minut efter Armstrong, der er nu 2 km til mål. Et halvt minut efter Ullrich kommer José Bapelokki og Roberto Eras. De er efterfulgt af Stefano Garcelli og Igor González Galdeano. Laurent Jalabert er helt nede på en foreløbig 7. plads. Lance Armstrong i gang med de sidste par 100 meter. På vej mod den tredje etappesejr i årets tur. Armstrong vandt på Alpe d'Huez, og efterfølgende var han hurtigst på bjergenkeltstarten. Trøjen lynes op, og han tørrer sig af munden. Man skal se godt ud, når man er en vinder. Han giver lige det sidste. Og endnu en gang hænderne i vejret på rigtig amerikanermanér. Armstrong over stregen, endnu en etappesejr, og for første gang i år kommer han i gult. Jan Ullrich må endnu en gang se sig slået af sin amerikanske rival. Etappesejren er tabt, nu gælder det bare om at mindske Armstrongs forspring. Jan Ullrich har vundet Tour de France en enkelt gang, men kan alligevel efterhånden kaldes den evige toer i turen. 3 gange er han sluttet på anden pladsen i den samlede klassement, og meget tyder på, at det sker igen i år.
Armstrong kan tilsyneladende ikke nå, men til gengæld er der heller ikke nogen lige efter Ullrich. Her passerer han målstregen præcis et minut efter Armstrong. Josepa Bellocchi og Roberto Eras er de næste til at nå i mål. 1 minut og 46 sekunder efter Lance Armstrong. Laurent Jalabert har sat godt 3 minutter til i forhold til amerikaneren. Der er ikke mange kræfter tilbage hos Jalabert. Han har givet alt i dag. CSC Tiskerli kaptajnen fik vist, at han er godt kørende, men altså ikke godt nok. Præcis 3 minutter og 12 sekunder efter vinderen triller Jalabert over målstregen. I morgen kører han i den prikkede trøje. François Simon mister til gengæld den gule trøje i dag. Han havde et forspring til Lance Armstrong på lidt over 9 minutter inden etappen, men det er mere end hentet. Her kommer Simon i mål 13 minutter og 21 sekunder efter amerikaneren. Dagens vinder er altså Lance Armstrong, og for første gang i år kan han iklæde sig den gule førertrøje. Armstrong har nu flere gange vist sig stærkere end Jan Ullrich, men amerikaneren har stadig stor respekt for tyskeren. He's a tough guy. Yesterday's attack was a lot harder on me than people think. And today when he crashed, I couldn't believe the how spectacular it was, and for him to come back and hang tough and keep attacking and keep riding strong, it shows he's really a champion. He's a tough guy. A lot of people wouldn't have got up from that crash. You pointed to the sky after passing the Fabio Castertelli Memorial today. That must have been a very emotional, special moment. It is emotional because I have never passed it in the Tour de France. You know, it was put up at the end of 95, and I didn't pass it in 96, and I didn't pass it in 99 or 2000. So this was the first time that I rode by it. And the first reaction you have is that it's a terrible descent. I mean, it's the worst descent that we ever do. It's fast, it's twisty, it's turny, it's unpredictable, it's dangerous. I hate it. And you can see how there was a crash there. And man, I tell you, when I passed it today, I just said to myself quietly, I said, okay, there's only one winner today. There may be a breakaway, they may have 10 minutes, but I'm gonna win this today. Som forventet vandt Lance Armstrong dagens kongeetappe i Pyrenæerne. I suveræn stil kom han alene i mål foran Ullrich og Bellocchi. Laurent Jalabert gik efter sit flotte udbrud ned på den sidste stigning, men kæmpede sig i mål som nummer 7, 3 minutter og 12 efter vinderen. Samtlige CSC Tiskelly-ryttere kom gennem den hårde dag uden at falde for tidsgrænsen. Nicky Sørensen var igen bedste dansker som nummer 52, 22,5 minut efter Armstrong. Også klassementet er nu med Armstrongs navn på øverste linje. François Simon tabte over 13 minutter i dag og måtte rykke fra første til tredje pladsen. Jan Ullrich er nu mere end 5 minutter efter Lance Armstrong. Det er så stort, siger jeg også til ham. Han må lære at tro på det, fordi han kan godt. Den der bjergtrøje, der er kun en uge til de ankommer til Paris. Der må det være gode chancer for at holde den, eller hvordan vurderer du det? Jeg tror, at der er rimelig gode chancer, ikke? Men altså, jeg skal lige score lidt point i øvrigt. Hvad har han sagt til dig umiddelbart efter, hvor brugt han er efter det her, og meget der tilbage? Altså, jeg kan godt se på, at han er træt, og vi var over ved ham flere gange og sige, at de andre de er her også lidt, de er også trætte, ikke? Det kunne vi jo se. Selvfølgelig. Vi skulle undtage lige de første og køre forbi ham, ikke? Men resten, de er lige så trætte, som han er, ikke? Og jeg tror jeg også, det kunne jeg se på ham bagefter, det har givet ham noget moral, ikke? Og han kan godt se, at han er godt klar over det, han har lavet i dag. Det er stort område. Det er også, som er jo af Poirot, så tager han objektivt på ruderen, en ref. C'était un objectif hier matin. Hier soir, ça l'était plus parce que j'ai vu que j'étais pas bien dans la montée. Bon, aujourd'hui, le fait d'être en l'échappée, j'ai pris le maillot. Donc, c'est mon allant vert un peu. Quoi, hein, mais je sais pas si j'aurai les moyens de le défendre demain, mais moi, je suis content de l'avoir aujourd'hui. Il ne reste qu'une semaine. Comment vous voyez les possibilités pour le garder jusqu'à Paris? Il faut que je sois bien demain, essayer de faire des points demain, sinon c'est difficile. Det er jo helt kanon, ikke? Det er sådan lidt atypisk, fordi han sad i bussen i morges og sagde, at han var helt færdig, ikke? Og så kører han så stærkt, ikke? Det er jo utroligt. Som han kørte fra starten af i dag, så undrede jeg mig egentlig ikke, for han røg med i det hele fra starten igen. Og så, når han har sådan nogle dage der, så kører han jo bare, så er det vanvittigt, at stærkt han kører. Ja, det kunne godt ligne lidt ekstra arbejde nu for at hjælpe med at forsvare den trøje.
Jamen så, vi må gøre, hvad vi kan. Og så må han også selv holde sig til. Det ser ud til, at han er stærk nu. Hvad med Paris? Kan du begynde at se det så småt? Vi er jo højt op nu. Ligger noget af det. Den vej der, tror jeg.